Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Som du ved, når jeg har noget på hjertet, så stopper jeg lige op her og kører ind på en rasteplads eller går en lille tur. Og det har jeg nu. Jeg har en ting på hjertet, som jeg synes er helt vildt fantastisk vigtig. Og det kan jeg faktisk også mærke, at rigtig mange virksomheder i øjeblikket, de sætter meget pris på og har meget fokus på. Det er det der med at være venlig og være høflig og være et ordentligt menneske. Jeg har hørt for nylig en historie med ham der, den dygtige stjernekok, der hedder Bo Bæk. Han fik en ung fyr ind til sig i restauranten, mens han stod der, der kom ind med sådan en uopfordret ansøgning. Og så sagde han, her, jeg har en ansøgning til dig. Og så tager Bo Bæk den her ansøgning, krøller den sammen og smider den ned på gulvet. Og så siger han, prøv at høre her, jeg er fuldstændig ligeglad med dine kompetencer inden for madlavning. Det vigtigste for mig er, at du er et godt menneske, jeg kan holde ud at være sammen med. Så skal jeg altid godt kunne lære dig at lave mad bagefter. Og det her, det er et meget godt eksempel på, at i dag, der er det altså lige så vigtigt, måske nogle gange endda vigtigere, at være et godt menneske. At være en person, som mennesker har lyst til at være sammen med. Er du sælger, så skal du være en god person, en flink person, en rar, en høflig, kompetent person. Det kan også være, når du leder for eksempel. Du skal være flink og rar, du skal være imødekommende, anerkendende, rosende og positiv osv. Alle de der gode ting. Fordi hvis vi ikke er det, så gider folk ikke at være sammen med os. Man gider ikke at købe af en sælger, som der er dum, svin eller arrogant eller bedreviden. Man gider ikke at gå den ekstra mil for en leder, der ikke er imødekommende og positiv anerkendende osv. Det gider man ikke. Prøv at forestille dig, hvor mange gange man har hørt om, at der er på et eller andet fodboldhold en eller anden super stjernespiller, men han er upopulær blandt de andre spillere, og så gider man altså ikke spille bolden til ham. Så det handler om at være en person, som andre mennesker har lyst til at være sammen med, og være en likeable person. Så hvad gør du i din hverdag for at være en likeable person? Er du smilende? Er du venlig? Er du imødekommende? Er du høflig? Sørger du for, at andre mennesker de har lyst til at være sammen med dig? Og hvad gør du helt konkret for at gøre det? For man, jeg ved, at det er lige så sikkert som Nationalbanken. Lige meget hvilken funktion du har, og hvad du laver i dit liv, så kan det altid bedre betale sig at være en person, der er høflig, venlig og imødekommende, end at være det modsatte. Så held og lykke med det. Vi ses!